Den første ret i sommermenuen er konfiteret laks, serveret med lidt hjertesalat i vinaigrette. Der er lidt estragon mayo til, der er lidt salturt og lidt sprød brød på toppen. Hovedretten det er sprængt kalvebryst med peberodsauce, lidt sommerurter og lidt sommerløg og lidt nye danske kartofler med brændt hvidløg og rød salt. Og til de nye danske kartofler, der er sådan lidt brændt hvidløg. Altid lækkert at rive ud over. Og til desserten, der er det chokolademus med hindbær på 2 måder, lidt sprød karamel og en lille smule melisse. Det var sommermenuen 2014. 3 retter koster 275 kroner, og med 3 glas vin til de 3 retter koster det 400 kroner og kan købes sommeren over på Mellemrum. God fornøjelse.